Hej. Jeg bliver aldrig nogensinde træt af at stå på ski. Som vi aldrig nogensinde. Til gengæld, så kan jeg godt være lidt træt af, at det er alle de andre lande, der har fået bjergene. Der er rigtig mange mennesker, der spørger mig, hvor skal jeg tage hen på ski? Hvad er det bedste sted? Og det spørgsmål, det kan jeg simpelthen ikke svare på. For der findes masser af super gode steder, både i nord og i syd. Alle de andre lande har fået bjergene. Det eneste, vi har fået, det er en hulens masse vand. Men det er faktisk slet ikke så skidt. For det betyder, at vi kan sejle på skiferie. Prøv lige at komme med herover. Her får I lige mit bud på, hvorfor det kan være en super god idé at sejle på skiferie. Fra henholdsvis København, eller heroppe, fra Hirtshals, eller nede i den anden ende, fra Gedser. Tager du Oslofærgen her fra København, så kan du komme sovende frem til de norske og svenske destinationer. Ideen med skibet her er ikke bare at blive fragtet fra A til B. Overfarten, det er en del af ferien, som gerne skulle starte i samme øjeblik, man kører ombord. Så kan børnene drøne rundt og være på skattejagt med Jack the Pirate, mens vi andre vi kan sidde og nyde et godt glas vin eller nogle oste. Ideen er faktisk rigtig god. Frem for at køre 600 km på sne- og isglatte veje, sammen med andre trætte familiefædre og mødre, som holder sig vågne ved hjælp af Red Bull og en masse chokolade, for tidlig næste morgen og parkere bilen på en kold og klam parkeringsplads, hvor man skal skifte til skitøj. Så kan man æde, bade og shoppe sig frem til skiområderne. Og når man vågner næste morgen, så kan man faktisk tage skitøjet på her i en varm kahyt, mens Oslofjorden glider forbi udenfor. Det er ret luksuriøst. Og ved du hvad? Nu er det her forbi.